Ja, jeg hedder som sagt Lukas Hansen og er forsker her. Og som det fremgår, så er jeg ansat i afdelingen for miljø og råstoffer, fordi tang er jo ikke en af Naturinstituttets hovedydelser. Vi har pattedyr og fugle, og vi har fiskeri og skaldyr. Vi har miljø og råstoffer, men vi har ikke en afdeling for marin botanik endnu. Så det bliver sådan lidt, som Henrik sagde, opportunistisk forskning, når muligheden byder sig. Så gør vi det, og jeg har en fortid, inden jeg kom til miljø og råstoffer, meget længe siden en forskningsfortid inden for tang. Så derfor. Nu er jeg den første, så kunne jeg ikke lade være med lige at gribe chancen for at vise lidt om produktion af tang på verdensplan. Fordi det er jo voldsomt stærkt stigende, som det fremgår her. Der er en verdensproduktion på 20 millioner tons. 20 millioner tons, det er altså voldsomt meget. Man vil ikke sætte det i forhold til fiskeri og sådan noget. Men udover det er meget, så er der altså også en fordobling sådan for hver 10 år de sidste 20-30 år. Noget andet, man kan se i den her figur, det er, at den brune farve, det er det, der dyrkes, mens den blå farve er det, der høstes af vild tang. Og man kan se faktisk mængden af det, der høstes, den blå, den bliver mindre og mindre, mens den dyrkes selvfølgelig stiger eksplosivt. Hvor foregår det så henne? Ja, den er svær at se. Men halvdelen af den der kage, det er Kina. De står for 52% af verdensproduktionen. Halvdelen af resten, det står Indonesien for. Og så kommer der ellers Filippinerne og Sydkorea fra andre asiatiske lande. For næsten resten, så er der 4% tilbage. Og det er så Europa, Afrika og Amerika. Så det hele foregår i Asien og i Sydøstasien. Amerika, det er både Syd- og Nordamerika, der hører Grønland med til, men der vi vil jo ikke kunne se her. Så man kan selvfølgelig spørge, og jeg bliver tit spurgt om det der med tang, om det nu ikke bare er et eller andet modefænomen af nogen, der skal ud og spise sundt og sådan noget, men man kan sige, at det eneste sted, hvor det er et modefænomen, måske det er Europa og USA, fordi i Sydøstasien er det stort og har været stort meget længe. Ja, jeg faldt lige over det her billede fra det er Sydkorea. Det er bare deres ørige, og dem der sidder tæt på, de kan se, at der er nogle forskellige skygger ude i havet. De der skygger. Det er tangdyrkning. Den her ø, den er 13 km lang. Hvis nu zoomer lidt ind på den, så den der 13 km, og alt det her, det er tangdyrkning. Så er det altså mange 100 kvadratkilometer, altså 20 gange 20 km, måske 400 kvadratkilometer, som er dækket af tangdyrkning, og det er bare et tilfældigt sted i økeriget der. Så det er meget stort. Jeg kunne ikke fortælle jer, hvad man bruger det til, så vi går hurtigt videre. Tang i Grønland, vi har lidt over 200 arter, men kun et fåtal er spiselige. Og jeg går hurtigt videre til, hvad beskæftiger vi os så med på GN. Som sagt er det foreløbig sådan på om ikke hobbyplanet, så på et ret lille niveau. Men vi startede for et par år siden, og vi gør det sammen med DCE i Danmark, fordi nok sidder jeg og rådgiver i miljø og råstoffer, miner og olieudvinding. Det gør de også på DCE i Danmark og Aarhus Universitet, og der sidder tilfældigvis også en med en gammel Ph.D. i tang, en tangforsker, Susse Wegeberg. Så tilsammen repræsenterer vi forskellige aspekter af tangforskningen. Hun står for livscykler og artskendskab, og jeg står for noget vækstfysiologi. Hvad er DCE? DCE, det er Dansk Center for
Det eneste center of environment and energy, det er Aarhus Universitetets mere kommercielle afdeling, rådgivningen. Det er dem, der rådgiver i... Det er den, der skriver fakturer. Ja, det er dem, der har stået for rådgivning af selvstyret inden for rådgiv indtil videre. Og det er så den del, vi er ved at overtage. Det vi er gået i gang med, det er i første omgang at dyrke tang på liner, en bevilling fra Nordisk Ministerråd. I stedet for at høste den, så gå skridtet videre og dyrke den selv. Og så har vi en lille bevilling for at undersøge variationen af stofferne i tang. Man kan sige, hvorfor dyrke tang på liner frem for at høste, fordi her er meget tang. Altså i Grønland, vi har en kystlinje på omkring 40.000 km, hvis man tager bugter og øer med. Og de fleste steder er der 90.000. 90.000. Det er ikke officielt endnu. Nej, det kommer sikkert an på, hvor fint kort. Man kan sikkert også komme højere op, hvis man går ned i skala. Ja, det er godt, men det er godt at vide. Og der er tang langs størstedelen af kystlinjen, og ofte ned til en dybde på 20-30, nogle steder ned på 50 meter. Lige fra tidevandszonen. Vi ser mest tang i tidevandszonen, så det er læretang og den slags. Og så støder vi på en masse tang, der ligger og flyder i overfladen, når vi sejler, og som er frygtelig irriterende. Det er nogle af de store brunalger, som langstilkede bladtang. Og så er der en masse dernede, som vi sjældent ser, fordi de ikke kommer op til overfladen, når de dør. Det er kun den langstilkede bladtang, der har luft i stængen, og derfor flyder de andre bier dernede. Men der er en forfærdelig masse tang, hvis man regner det ud. Langs de grønlandske kyster. Men den tang, der er der, kan man heller ikke bare høste, fordi den har også en funktion i økosystemet. Den er opvækstområde for en masse dyr, som udnytter tangen, som ikke bare sidder på bunden, men som udnytter tangskoven til at sidde i, og som måske bliver udnyttet af kommercielle fiskearter, som vokser op i tangskoven. Så man kan ikke bare høste løs. Vi ved ikke helt, hvor vigtigt det er, fordi det er der ikke lavet undersøgelser over, og hvad der sker, hvis vi høster løs, og hvor længe det er at gendanne sig. Det vil vi gerne, men der er vi ikke kommet til endnu. Men i hvert fald foregriber vi lidt begivenhedernes gang ved at forsøge at dyrke det. Det har andre fordele. Mindre skade på miljøet. Man kan nøjes med at dyrke de arter, som er kommercielt interessante. Det er jo ganske få arter, men hvis man høster bredt med grønthøsteren, så får man også en del arter, som måske ikke er interessante med, og det kan måske være, i mange steder vil det være hoveddelen. Så kan man få en ensartet kvalitet, fordi man starter den op samtidig, og man får en god kvalitet, kan høste dem, når de er på det optimale niveau. Det vi så gør i praksis, og der hvor måske det er lidt forskningsmæssigt, eller i hvert fald, det er jo ikke højpandet forskning, vi laver. I første omgang er det metodeudvikling og tilpasning af metoder, som fungerer i andre lande, og som er udviklet i tempererede og tempererede forhold, men som med lidt tilpasning også virker her. Vi høster noget tang, og finder de dele af tangen, hvor der dannes sporer. Zoe hedder det ofte. Og på den årstid, hvor der dannes sporer, renser den og får den til at afgive de her sporer. Det gør vi i nogle kar. Den der sporesuppe, den udsover vi så på nogle liner, som er viklet op på nogle spoler. Holder den i laboratoriet, og efter nogle få uger, så begynder der at være små nye tangplanter på de her liner. Dem hænger vi så ud i fjorden og måler væksten. Det er foreløbig på et eksperimentelt plan, så vi har nogle ganske få liner. Vi har en række torve spændt ud, og på dem der hænger vi lodret de her liner op på af forskellige længder. Og vi arbejder foreløbig med to arter, vingetang og sukkertang, som er både dem, der er nemt at få til at vokse, men også to af dem, som kunne være kommercielt interessante. Og
det ser sådan her ud. Vi havde nogle problemer, det har man jo her på grund af vejret. Isen tog nogle af tårne, og det var svært at få ud på grund af isdækning. Men da det kom ud i maj måned, begyndte det at gå hurtigt. De her billeder, de er taget med den sammenligning med en måneds mellemrum. Og efter 2 måneder ser det sådan her ud. Det er en tang, som jo normalt bliver flere meter lang, og indtil videre der er den kun 20, 30, 40 cm. Men der kunne ligge en produktudvikling der, fordi de store bladtangarter, som I ser flyder rundt derude, de er måske ikke de er spiselige som de er, og efter tørring, det vil Ulrik sikkert snakke mere om, men man kunne måske få et meget lækkert produkt ved at tage dem som små babytang på de der 20, 30, 40 cm, hvor de er tynde og lækre og sprøde. Man kunne lave et nyt produkt der. Når andre omstændigheder har vist, at metoden fungerer. Den skal så optimeres økonomisk. Måske det kan godt være, at det stadigvæk er bedre, nemmere og billigere at høste tang, men det kan optimeres, så foreløbig er det et alternativ. Det andet lille projekt med indholdsstoffer. Tang indeholder en masse, rigtig mange forskellige stoffer, det kan man tale om i timer, det vil jeg ikke gøre. Der er både en masse kulhydrater, karagener og stivelsesstoffer, som er industrielt interessante. Så er der en masse mineraler, som måske er interessante for helsekostfolket. Og der er også nogle enkelte stoffer, som der har været oppe, at det kunne være, der var for meget af nogle stoffer. Jod for eksempel, arsen. Jod er godt, men får man en meget stor del af sin diæt i tang, så kan det måske gå hen og blive for meget. Alt det her det varierer over året. Der er en gammel undersøgelse fra 60'erne, der viser, hvordan en hel række stoffer kører ned i løbet af året. Vi ved ikke, hvordan det fungerer i Grønland, hvor vi har en meget ekstrem årstidsvariation på lys og andre klimafaktorer. Så vi startede med at høste en række arter, så vidt muligt en gang om måneden, for at kunne lave de her analyser. Så kan man finde de optimale høsttidspunkter, alt afhængig af, hvad man skal bruge tangen til. Det her det er nogle af de arter, som vi arbejder med. I kender måske langstilket bladtang, hultang, som er denne her, som ligner en, der er blevet gnadet en ufattelig masse huller i. Det er der ikke, det er naturligt. Der er nemlig ikke så mange, der knaver huller i den. Det er en af de sidste, der står tilbage, når søpindsvin ellers kastes over, de spiser tang. Så er hultang en af de sidste, de spiser, fordi der formodentlig er nogle stoffer i, som enten er giftige eller de ikke kan lide. Det er ikke en, der arbejder så meget med, men der er et potentiale måske for at finde nogle stoffer der, som kan udvindes, som har enten er giftige eller har en farmaceutisk medicinsk effekt. Ja, hvad er det så vi vil med det her? Altså på kort sigt vil vi gerne arbejde lidt med linedyrkning og optimere det, og også undersøge andre arter. Så vil vi gerne undersøge effekten på miljøet af tanghøst, og så vil vi gerne kunne rådgive. Altså indtil videre er rådgivning ikke en del af vores portefølje her på instituttet, det er ikke inden for tang. Men vi vil jo gerne være lidt på forkant, og vi vil gerne kunne rådgive, så ved at lave de her projekter opstår der nye idéer, og vi får opsamlet viden, som kan bruges rådgivningsmæssigt. Så kan man så sige, hvad kan forskning i tang bidrage med? Altså der er sådan en række niveauer af tangarbejde. Der er høst, der er dyrkning, og så er der forædling af tangen. Og måske er høst er der, hvor der er mindst forskningstungt. Det er i virkeligheden mere metodeudvikling, som producenterne jo i høj grad klarer selv. Det er optimering af metoder, af tidspunkter, af udstyr. Vi kan bidrage, men det er lige så høj grad producenterne. Så når man så går ned ad den her linje, så er der mere og mere, forskningsindhold, akademisk indhold,
går over til med dyrkning, så kommer vi mere på banen, fordi en del af den her optimering, den foregår i laboratoriet, der skal genereres noget ny viden, man kan forestille sig dyrkning. Det gør man andre steder i samspil med akvakultur, fiskedyrkning for eksempel, fordi der er et spild af næringsstoffer, som kunne gøde tarmen og som gavner tarmen. Så der kunne være et positivt samspil. Man kunne forestille sig andre ting, hvor vi forskningsmæssigt kommer i høj grad på banen. Og går vi skridtet videre til forædling af produktet i fødevareindustrien og bioteknologien, så er der helt klart et endnu højere forskningsindhold. Jeg ved ikke om, at vi ejer din branche. Samtidig kan man sige, at hvor denne her, det er rent grønlandsk, det er noget, der skal foregå her. Så jo længere vi kommer ned i den her kæde, jo mere internationalt bliver det, jo mindre stedbunden bliver det. Der er til gengæld så en hel masse erfaringer at hente i udlandet, fordi det er generelt, men til gengæld er vi også i hård konkurrence, og det behøver ikke at foregå på Grønland. Men det gør det ikke mindre interessant. Altså, vi kan kigge til Island, hvor et firma som Matis er gået hårdt ind i den her del, og det samme i Norge. Det er også der ligger mulighed for stor indtjening. Ja, meget mere vil jeg ikke sige. Vi går videre.